Vidste du at? Et program med viden, du ikke har brug for. Ja, vi nu har en lille smule tid til overs, og det her jo er et serviceprogram, hvor vi skal efterhøre de ting, du ikke vidste, du gerne ville vide, så er det oplagt at lave et eksperiment, som mærkeligt nok endnu ikke er blevet videnskabeligt testet. Er det rent faktisk muligt at overleve et spring fra en høj bygning, hvis man lander i en fyldt affaldscontainer? That's insanity. It's just typical lesson, you know? Hvis man skal overleve sådan en spring, så skal man naturligvis sigte efter noget, der kan give efter. Og her er en affaldscontainer fin, da den som regel er fyldt med affald. It's impossible. I mean, how are you gonna... What are you gonna do? If you're jumping into metal, yeah. You're actually gonna jump from there, are you? He can't. I don't think he's gonna do it. Der er sikkert rigtig mange, som har spekuleret på, om det virkelig kan være rigtigt, det som man ser på film. At folk, hvis nu et hus brænder for eksempel, springer ud højt op fra, og så lander de helt uskadt i en affaldscontainer. Og der er kun en måde at tjekke det ud på, og det er at prøve det. Så derfor så har vi sat en container ned på vejen, og så prøver vi at lave ildebrand her, og så simpelthen bare at lave et spring ned. Godt. What are you doing? Jump, Baldi. No, what? Op i vindueskammeret, så spring ned i containeren. I am not jumping. Op i vindueskammeret, no, så spring ud. No. Are you out of your mind? I'm not going out there. Jo, kom nu, du kan sagtens lande dernede. Der er masser af affald dernede. To make it realistic, I put the jerry can in the fire, no, so we'll go. No. Think, yeah, this will explode when it comes in. Are you okay, Valdi? Yes! Are you crazy? And the next time when I say jump, it's really good if you jump immediately. Understand? Det var faktisk en lille smule varmt at stå deroppe i alt det der ild.